Sådan her har opvaskemiddel set ud i mange år. Store sampakninger, indtil den her lille koncentrerede Jes dukkede op og påstod, at den rakte længere. Vi har vasket en kæmpe stabel beskidte tallerkener op for at finde ud af, hvor langt de faktisk rækker. Tilsammen nåede de to flasker så langt. Flot. Så kan den her lille størrelse virkelig overgå det? Lad os se. Jeg må nok indrømme, at svaret er yes. Langtrækkende yes. Et godt køb til hver en tid. Yes fås nu også som 1 liters flaske. Betaler sig endnu mere i længden.